Nu skal vi lige se på, hvordan putter man et foto ind i noget tekst, så vi ligesom har sådan en super overskrift, der er ekstrem fotogen, som passer godt til forsider eller noget, der skal se ekstremt kreativt ud. Forsætningen for, at det bliver pænt, det er, at man har en skrifttype, der ligesom fylder noget, som er tyk, god og bred, så fotoet ligesom kan ses lidt. Så hvis skriften bliver for tynd, så har det ikke rigtig nogen effekt, så bliver det bare noget fnid og fnader. Så lad os da lige se på, hvordan man gør det. Så jeg laver lige en tekstkasse her, der skriver jeg så bare, øh, hvad skal jeg sige, fototekst. Og øh, den skal jeg så lige have bøllet lidt op og øh, fundet en skrifttype, der ligesom kan et eller andet. Og der ved jeg jo så af erfaring, at Acumin, som ligner lidt en Helvetica, Variable Concept, som shipper med alle indesigns, den er ret fed til sådan noget, fordi jeg har lige nogle nye kontrolmuligheder her, hvor jeg kan sige, vægten på den skal være lidt større end ellers, og så kan jeg også selv bestemme, hvor meget bredde den egentlig skal have. Så vi giver den bare fuld spade her. Og så siger vi lige vil have en skrifttype, der er noget større her. Sådan. Og vi kan også lige zoome lidt ind. Så har jeg så den her tekst, jeg skal have et foto ind i, og forudsætningen for at kunne få foto ind i tekst i InDesign, det er, at vi har lavet teksten om til grafik. Så teksten her, den skal laves om til grafik. den bedste metode til det, der er at sørge for, at teksten ligger i sin egen tekstkasse, så den ligger solo, frit, og så går man op i type-menuen, og så bruger man Create Outlines, opret konturer, klikker på den, og så er den her, det her felt lavet om til grafik. Så nu svarer det lidt til, at man har en billedkasse i virkeligheden. Jamen, så skal vi egentlig bare have et billede ind, fordi grafikken her hænger sammen. Så det her det svarer til én billedkasse, selvom den består af mange små delelementer. Det er en sammensat form, altså en compound path. Så jeg går lige op under File, og så siger jeg Place, og så har jeg et billede af nogle svaner et eller andet sted. Der. Ind med dem. Så jeg det ind i min billedkasse her, og det her svanebillede er enormt stort. Så jeg skal lige tilpasse det lidt, så heldigvis har jeg mine tilpasningsmuligheder heroppe. Og der trykker jeg bare på den, der den ligesom skalerer den automatisk ind. Så øh, når jeg hover ind over, så kan jeg ikke lige se, hvor at min UFO er henne. Så jeg laver lige dobbeltklik, så jeg kan få fat på fotoet her. Og så skal jeg det lige lidt ind. Og så kunne jeg godt tænke mig, at det ikke var så pixeleret. Så jeg går lige op og siger Display Performance her ved at højreklikke på mit billede. Og så siger High Quality Display. Så bliver det lidt strammere at se på, og så kan jeg selv lige overveje, om jeg lige vil flytte det lidt, eller det er måske, åh, oh, der kommer til at mangle noget herovre. Så holder lige Shift ned og trækker i hjørnet af mit foto her, så jeg holder skala, og så kan jeg så selv lige vurdere, hvordan jeg vil have, at billedet skal passe ind, og hænge af de flyvende svaner med, hvor meget de skal være i teksten. Og så har jeg så øh, hvad hedder det, et, et, et foto inde i min tekst. Man skal bare huske, at man ikke skal have stavefejl i det, fordi når man først har lavet grafikkassen, og har en stavefejl, jamen, så skal man lave det en gang til. Men igen, det tager ikke mange sekunder. God fornøjelse.